den lokale bank, Sparbank var, den har vi taget med ind i Spar Nord. Og vi har taget de gode ting fra Sparbank, tilført de gode ting fra Spar Nord. Så i dag der synes vi faktisk, at vi har en rigtig veldrevet og god bank, som er god for Spar Nord, men også er god for lokalområdet, fordi mange af de penge, vi tjener, dem forsøger vi at sende tilbage til lokalområdet. Vi laver sponsorater, vi bakker op om fodboldklubber, håndboldklubber, golfklubber, musik, alt kulturelt bakker vi op om. Det er en måde at give nogle af pengene tilbage på. Den oplevelse, vi gerne vil give vores kunder, når de kommer i banken i dag, den er anderledes for bare 2-3-4 år siden, fordi at med digitalisering, så er det mere og mere sjældent, at kunderne de kommer i banken. Hvis vi er heldige, så kommer de en, måske to gange, men ellers ikke mere. Så det vil sige, at når de kommer i banken, så skal vi give dem en oplevelse. Både på den måde, lokaliteterne ser ud på, den måde, vi agerer på som bankfolk, sådan at de får en oplevelse med sig, når de tager herfra. Det er jo en sandhed i dag, at rigtig mange af tingene, det kan man lave hjemmefra via sin netbank. Men vi har det, der hedder en kontaktpolitik. Det vil sige, at vi vil rigtig gerne snakke med vores kunder inden for et vist interval. Så derfor er det mange af vores kunder, der indimellem vil opleve, at vi også ringer uopfordret til dem. Også for at høre og sige, jamen er der noget, vi kan hjælpe jer med? Og det er noget af det, som bliver rigtig, rigtig vigtigt inden for vores sektor. Det er den relation, vi har til vores kunder. En af de ting, vi snakker meget om i øjeblikket, det er det her med kampen om de gode medarbejdere. Og vores holdning den er egentlig den, at ledere de har de medarbejdere, de fortjener. Men medarbejdere de har også de ledere, de fortjener. Altså, det er det her med, vi skal stille krav til hinanden. Vi skal snakke sammen. Vi skal udvikle os sammen. Fordi så går det hele op i en højere enhed. Her i bankområdet Skive, der har vi en erhvervsafdeling. Vi har en landbrugsafdeling, vi har et formuecenter, vi har private afdelinger, og som det sidste nye, så etablerede vi et totalt rådgiverkoncept, hvor vi samlede de kunder og medarbejdere, som stillede krav om rådgivning på samme tid på både erhverv og privat. Så vi er et rigtig bredt spektrum, og det kræver så også, at vi har medarbejdere med meget forskellige kompetencer, og det kræver dygtiggørelse hele tiden. Og de medarbejdere, vi har, dem er vi rigtig glade for. De er rigtig dygtige og kompetente. Vi skal gøre vores medarbejdere så dygtige, at vores konkurrenter rigtig gerne vil have dem. Men vi skal behandle dem så godt, at de bliver her. Og det er sådan et mantra, vi prøver at leve efter herinde. Og vi må sige, at det lykkes os også, synes vi selv, i forhold til, at vores medarbejdere har en høj anciennitet herinde.